til programmet i en uge, hvor Vladimir Putin igen blev Ruslands præsident, og jeg derfor igen tabte 6.000 kroner på oddset. Det her, det er tæt på sandheden. Vi starter med den stædige kamp mod en CO2-afgift på landbruget, hvor Inger Støjberg har stemplet ind på den mest on-brand Inger Støjberg-agtige måde, du kan forestille dig. Du skal have fat i sådan en streamer som den her. Så skal du sætte den på din bil, din traktor. Tag et billede af det, så kan du nemlig vinde enten en middag med mig på flammen eller en airfryer. Så det er bare om at komme i gang. Jeg har kun et spørgsmål, Inger. Må man sætte den på et trailer? Hvis jeg vandt, så vil jeg klart vælge at spise middagen med Inger, frem for at spise den sammen med en airfryer. Men det vigtige er, at kampagnen virker fantastisk allerede. Bare se. Danmarksdemokraterne har nemlig fået 2 nye folketingsmedlemmer. Til gengæld mister flertalsregeringen et mandat. Mads Fuglede fra Venstre skifter nemlig til Danmarksdemokraterne. Det gør Kim Edberg også. Glem lige Kim Edberg et øjeblik. Han er en af dem fra Nye Borgerliges dødsbo, der hverken er ham med vesten eller hende lysår. Men Mads Fuglede forlod altså regeringspartiet Venstre, som han har repræsenteret siden 2017 som udlændinge, forsvars- og fiskeriordfører. Og han havde ikke fortalt nogen om planerne. Her er det venstremand og formand for Folketinget, Søren Gade, og statsministeren, der finder ud af det til en konference om Ukrainekrigen, hvor de begge to har glemt at slukke deres mikrofon. Mads Fuglede lige skiftet til Inger. Tak for det, Mette Frederiksen. Inger sad med fodlænke på 60 dage i Alsund og planlagde sin iskolde blodhævn, og hun er først lige begyndt. Nu plukker hun venstremændene en efter en og sømmer deres underbukser fast til væggen som trofæer. Og det er ikke min mærkelige metafor, det er faktisk hendes egen. Det betyder jo altså også, at Venstre skal flytte hjem. Altså, jeg har før sagt det, men jeg har ligesom en opfattelse af, at Venstre er flyttet over til nabokonen, og de skal jo altså hjem på et tidspunkt. Det bliver bare ikke mere landsbyagtigt. Ja, Venstre flytter over til nabokonen Mette, og nu må en kraftedeme snart komme hjem, for der skal sættes hylder op. Og kæmpes for en fortsat afgiftsfritagelse af kernepublikummet, og ikke et ord om, hvorfor han flyttede til at starte med, at han måske var blevet lidt træt af den skingre tone i indvandrerdebatten, og konens tur i den lokale arrest, og hvordan hun konstant underløb den daværende formand. Ja, jeg har måske tabt tråden i denne her metafor. Tilbage står Venstre stadig splittet på CO2-afgiften, og nu også underligt afpillet som et lidt bøvet afsnit af Forræder, hvor ingen tør blinke, og alle venter på, hvem den næste er, der løber mod Titanics redningsbåd. Men lad os fokusere på det vigtige. Et dramatisk partiskifte betyder, at regeringen i dag mistede sit indenrigspolitiske flertal. Sidste år der var det Moderaternes Jon Steffensen og Mike Fonseca, der blev løsgængere. Og selvom man har en såkaldt stemmeaftale med Jon Steffensen, så kan regeringen ikke længere tage det for givet, at den i sig selv kan gennemtrumfe sin politik. Den tidligere så almægtige flertalsregering, der blev sat i verden for at tage de vigtige og ubehagelige beslutninger oppe ved voksenbordet, holdes nu nødtørstigst oppe af lim og klister og nordatlantiske mandater og en udstødt løsgænger. Og nu hvor flertallet så smuldrer yderligere, så er det vel tid til at kaste et blik ud på reservebænken, hvor både Lars Boje og Theresa Scavenius er i gang med udstræk og let løb på stedet. Og må ikke, at denne her telefonsamtale allerede har fundet sted. Hej Mike Fonseca. Ja, det er Lars. Nå, og hvordan går det med dig og fruen? Ja, vi har tænkt lidt over det, og det er jo længe siden. Ja, og hun er jo blevet ældre nu. Skal vi ikke tage en kaffe? Jeg kan næsten ikke høre dig, du. Nå, I er i Legoland. Til Kvinfos arrangement på kvindernes internationale kampdag blev vores kvindelige statsminister buet af scenen. Og der skulle I måske lige have tænkt jer lidt om, damer. For I glemmer, at hun er den nærtagende type. Regeringen vil indføre fuld ligestilling mellem kønnene i den danske værnepligt. Ja, så gik den ikke længere, ladies. Nu er det slut med at stå på kajen med små lommetørklæder og krokodilletårer og vinke farvel til mændene, der drager til fronten. Fat feltspaden, lille mor, der er latriner, der skal graves. Mange af dem, der ellers altid sukker efter mere lighed mellem kønnene, har været overraskende tavse i deres fejring af denne sejr for ligestillingen.
Og det er jo nok meget fornuftigt, at ligestillingskampen ikke kun foregår i køen til bestyrelseslokalet, men også til nogle af skodchancerne. Men det er jo selvfølgelig også super gratis for mig at sige, fordi jeg er hverken i sessionsalderen eller kvinde, uanset hvad du må have læst på Reddit. Så hør fra en, der er i målgruppen, landsformanden for Radikal Ungdom, Maria Slot. Kunne man ikke sige, at det er meget godt med værnepligten, fordi det minder os om, at det her det er noget, der angår os alle sammen? Jo, men jeg synes da også, at værnepligten som sådan er et glimrende koncept, bare den er frivillig. Jeg tror ikke helt, at Maria ved, hvad pligt betyder. Altså, selvfølgelig skal der være mødepligt på arbejdspladsen, bare jeg kan komme, når det passer mig. Prøv at høre, Maria. Det her er en tak, du kan få lov til at give din nation for at leve i et land, der spejler sig i brede bøge, og hvor der er relativ frihed, så længe du ikke klæder en dukke ud som en statsleder. Og come on. Du kommer til at gå og hygge dig med at sove i køjeseng og blackface dig selv ude i en skov i en 3-4 måneder. Det bliver de bedste minder. Og derudover så vil regeringen forlænge værnepligtperioden for begge køn fra de nuværende 4 måneder til 11 måneder. What? 11 måneder? Jeg trækker alt tilbage. Det er jo sindssygt. Men det er jo selvfølgelig også en måde at løse problemet med medarbejderflugt fra hæren, hvor hver 4. soldat mangler. Bare tving folk til at blive længere. Nu får jeg en vild idé. Hvad med at udvide værnepligten til 50 år? Så er vi også ud over det med, at der måske ikke er så mange, der efter endt værnepligt er fristet til et job som professionel soldat, hvor de kan spise knækbrød med skudsværte på og bo i et hul i jorden til en basisløn på 22.800 kroner om måneden. Nu jeg tænker over det, så giver det jo endnu mere mening med kvindelig værnepligt. Nu hvor de allerede får sådan en dameløn. Nå! Ja! Skud affyret! Men inden du helt afskriver dit sabbatår, så fat mod. Hele ideen står og falder med, at alle partier i forsvarsforliget er med på begge forslag. Og det er ikke længere tilfældet. For nu vil Liberal Alliance og Danmarksdemokraterne blokere for forslaget. Ikke det om 11 måneder, men det om kvindelig værnepligt. Og man havde måske regnet med, at Ingers holdning var, at kvinder ikke havde noget at gøre i forsvaret, nu hvor vi ikke længere har 2 krige i Mellemøsten og bekæmpe muslimer i. Men Alex Vanopslagh har fundet sin oldefars gamle argumenter frem og udtaler, at vi vil selvfølgelig sende mændene, fordi det er det mest civiliserede at gøre som samfund. Så enten er Liberal Alliances nye kampagne, du kan godt glemme alt om at forsvare nationen, lille dame, for der skal fødes børn og laves krebinetter. Eller også, så har Inger købt ham for en airfryer. Så iler vi videre til Mink-sagen. I ved, det der mærkelige mutantbarn, Mette Frederiksen ikke vil kendes ved. Og det ruller præcis i den hastighed, du vil forbinde med vores centraladministration. 3 år efter, at det danske minkerhverv blev lukket ned, og avlerne blev lovet fuld erstatning, har tempoet i udbetalingerne kun bevæget sig i sneglefart. Hvad fanden for det? Hvordan kan staten Danmark behandle de ædle landmænd, der fik ødelagt deres erhverv af selvsamme stat på den måde? Det er det største justitsmord siden Godhavnsdrengene og min restskat for 2022. Hvorfor er det, at udbetalingerne til minkavlerne ikke falder prompte og direkte som en varmecheck i en helt tilfældig postkasse? Den ansvarlige venstreminister Thomas Danielsen forklarer det sådan her. Det er jo rent faktisk, fordi vi har gjort præcis det, avlerne ønskede. Altså lave en model, som med præcision kan få vurderet den enkelte avlers farms værdier. Og det er et meget omfattende arbejde. Godt ord igen. Selvfølgelig tager det noget tid, når det skal være ekstra grundigt, så kompensationen kan blive så rimelig som muligt. Selvfølgelig skal det regnes omhyggeligt igennem af de dygtigste fagfolk. Nej, det er fis og fagladmad, det. Udgifterne til det nedlagte minkerhverv er steget fra 16,9 til 30 milliarder kroner, og det er der en grund til. Netmediet Zetland har gennemgået de uvildige erstatningskommissioner, og du gætter aldrig, hvem medlemmerne er. Den største gruppe, det er ingen andre end minkavlerne selv. Mens de venter på, at deres egne sager bliver afgjort, så er de med til at beslutte, hvor mange millioner deres kollegaer skal have. Jeg er med på, at man godt kan argumentere for, at minkavlere ved rigtig meget om minkavl, men det virker unægteligt lidt som at spørge Jon Steffensen, om han ikke vil køre studentervognen.
Lad os se, hvor mange avlere, der er fedtet ind i det her pengesugningsskam. Hvis man ser bort fra formændene, så er 7 ud af 10 medlemmer indstillet af enten minkbranchen eller interesseorganisationen Landbrug og Fødevare. Så kan det jo være, at de 7 kommer lidt op og skændes med de 3 sidste medlemmer. Må ikke de finder ud af det. For et af de uvildige medlemmer er for eksempel en bankdirektør, der er medejer af en minkfarm. Okay, hvor ondt kan det blive? Det er jo som at løbe ind i Lord Voldemort, der er bidjobber for Europark. Og man kan godt lidt fornemme det på afgørelserne. Jeg siger ikke, at det er forkert, at minkavlere kan få erstatning, selvom de slet ikke havde mink, da ordren blev givet, men ekstra erstatning til de minkavlere, der for eksempel bare afleverer et stykke papir med en strategi om at ville anskaffe sig endnu flere mink, hvilket bare i et af tilfældene udløste 12 millioner kroner ekstra. Det lyder jo lidt underligt. Men slap af. Det er ikke bare et eller andet korrupt foretagende, hvor minkavlere tolker loven kreativt og giver hinanden vores andres penge. Eller det er det, men som den anden ansvarlige venstreminister siger. Der skal være maksimal tillid til den måde, som de her rigtig mange penge, som der er tale om, af hvordan de bliver forvaltet. Der kan være en første instans. Den kan ankes, hvis man er uenig i det som part. Heldigvis har vi et bolværk mod fup og svindel over Erstatningskommissionen. Her kan staten på vegne af os alle sammen anke de sager, der ser kritisable ud. Og det gør de faktisk i hele 93% af tilfældene. Her sidder 7 fuldkommen uvildige eksperter, de bedste jurauddannede topdommere. I kan godt mærke, hvor det bærer hen af, ikke? Blandt de 7 ærede medlemmer finder vi Hans Jørgen Sim, der selv venter på at få afgjort sin erstatningssag. Kjeld Christensen, der havde investeret i avlsdyr og levet af at producere maskiner til aflivning og flåning af mink. Henrik Bækgaard fra Copenhagen Fur. Revisor Palle Theisen, der har brugt ordene "skaden er ubodelig" om aflivningen af mink. Og Sten Vække Laursen, der er Landbrug og Fødevares inside guy. Og så er der 2 andre, der nok kommer til at være ret ligegyldige for flertalsafgørelserne. Men hvordan foregår det her overhovedet? Jeg tog ud for at spørge en uvildig ekspert. Godkendt. Ja. Hej. Hej. Er det her, I står for at udmåle de der minkerstatninger? Ja, jeg er en del af de uvildige eksperter, som er med til at udmåle den helt rimelige kompensation til minkbranchen. Det er nemlig det, jeg vil spørge til. Fordi 30 milliarder, er det ikke et helt grotesk beløb? Når du er stadig på 30 milliarder. Jeg kan love dig, det er kun på vej en vej, du. Nej, jeg synes, det er helt rimeligt, at vi får hver en krone. At de får hver en krone. Du skal tænke på, at staten lukkede jo et helt erhverv. Jamen, kan man egentlig ikke sige det om mange ting? De lukkede jo også restauranter, der sidenhen gik konkurs. Ja, men nu er det altså ikke Restaurantpartiet, der er gået ind i en regering med Mette Frederiksen, vel? Det er Landbrugspartiet, eller det er Venstre. Men de fleste af de her minkfarme, de kørte jo med et dundrende underskud i forvejen. Ja, men det er jo ikke sikkert, at det havde fortsat sådan. Er det ikke det? Nej, pels er da 100% på vej tilbage. Ej, det er det altså ikke. Har du prøvet at kigge på samtlige modeblade i hele verden, du? Folk, de sukker efter og iklæder sig noget, der kommer fra bitte små nuttede dyr i endeløse rækker af buer. Vi har fortjent hver en krone. Vi har fortjent? De har fortjent. Men en fjerdedel af alle kompensationsberettigede, de havde slet ikke nogen mink, dengang ordren blev udstedt. Nej, de har netop udvist rettidig omhu og lukket deres forretning på forhånd. Det skal man da kompenseres for. Og der skal også kompenseres for udokumenterede, fremtidige, helt fiktive udvidelser af minkfarme. Du kan da godt høre, det er absurd. Hvad er der absurd ved, at folk lægger planer og er visionære? Bliver du ikke også aflønnet for arbejde, du kunne finde på at lave i fremtiden? Nej, det gør jeg da ikke. Nå, men det gør vi så. Det gør de så. Men kommissionerne, der afgør de her sager, de består mest af folk med tilknytning til minkbranchen. Er det ikke lidt underligt? Hvad mener du med det? Ja, det svarer jo til en retssag mod en rocker, hvor alle i juryen sidder med rygmærke på. Det synes jeg ikke, der er noget mærkeligt i. Det synes jeg heller ikke. Men er det noget med, at du også skal have del i den erstatning, du er med til at udmåle? Ja da. Men du glemte at sige, den helt rimelige erstatning, som jeg er med til at udmåle. Må jeg høre? Den helt rimelige erstatning, du er med til at udmåle. Nemlig.
som jeg blandt andet udmåler sammen med Hans Jørgen derovre. Du har ret, Niels Peter. Også Karl Henrik. Ja, jeg glæder mig til at udbetale pengene, og også til at modtage dem. Jeg har lige bestilt 70 tegkoner på nettet. De er fede. Nej, ikke dem, jeg har bestilt. De er sådan ret petit. Ja, men vi er fede. Nå, ja, vi er fede. Ja, vi er super fede. Ja, og meget, meget færre. Ja, vi er nemlig super færre. Det er det, vi er. Fair nok. Nu skal det handle om, hvad vores børn bliver udsat for på sociale medier. Der er nemlig sket en del siden dengang du selv var ung, hvor du skulle ned på biblioteket og logge på 4-chatten for at opspore en ærlig børnelogger. Næh, ungdommen nu til dags, de får det hele serveret på et sølvfad. De fleste børn og unge, de bruger flere timer om dagen alene på nettet og ude på de sociale medier. Og her der støder mange af dem altså på videoer med vold, med sex, med selvmord. 3 ud af 4 børn mellem 9 og 14 år har set det, som vi meget høfligt har valgt at definere som ubehageligt indhold på sociale medier. Det er blandt andet derfor, at eksperter i årevis har efterspurgt regulering på området, som påkrævet aldersverificering på sociale medier, sådan at børn rent faktisk skal være 13 år, og derfor modne nok til at håndtere hård vold og blød porno, som for eksempel TikTok byder på. Et forslag, som vores statsminister bakker op om. Hun kiggede sidste år kortvarigt op fra Instagram for at sige sådan her. Jeg er bange for, at når dem, der er børn og unge i dag, vokser op og ser tilbage på jeres barndom og ungdom, så vil I kigge på os og spørge, hvordan kunne I lade det ske? Hvordan kunne I så ukritisk overlade os til skærmen? Der er brug for, at vi tager ansvar, at vi tør regulere. Sådan med det. Endelig får vi gang af den gode socialdemokratiske magtafgangse, der bestemmer, hvilke brancher der skal leve og hvilke der skal dø. Tid til at aflive samtlige influencer, som var de pestinficerede mink. Ja! Danmark! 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 Hvad? Nej! Vores 8. klasses praktikant Tilde med en vigtig besked. Kom herover, Tilde. Nej, gå efter lyden. Du kan godt høre. Her, den her vej. Ja, det er så flot, Tilde. Ej, tak! Nå, der står her, at lovforslaget om aldersverificering ligger og samler støv ned i EU, og at ministeren for området, Morten Bødskov, derfor vil have tech-giganterne til selv at finde en løsning på problemet. Ja, så Monique, den er lige på trapperne. I USA er præsident Biden på en lidt anden rejse. Nu skal vi tale om TikTok. Det, så vi endelig lige har lært at kende, kan med at blive forbudt, lukket og slukket, i hvert fald i USA, efter at et nyt lovforslag er blevet stemt igennem. Ser du med det? Du bliver skolet i somi-håndtering af en 81-årig. TikTok er skabt af det kinesiske firma ByteDance, og derfor i høj grad kontrolleret af det kinesiske styre. Og i Kina er man selvfølgelig rasende over, at Joe Biden formaster sig til at indskrænke de amerikanske borgeres frihedsrettigheder. Hvilket er, som at høre din teenage-søn sige, at du trænger til at lufte ud ind på dit værelse. Det er særlig ironisk, fordi i Kina er TikTok allerede ulovligt. Til gengæld har firmaet bag TikTok lavet den identiske app Douyin til de kinesiske børn. Bare hvor det er noget helt andet indhold, der bliver promoveret af algoritmen. Tidligere minister for videnskab og teknologi, Helge Sander, forklarer det sådan her. Det er jo 2 forskellige TikTok'ere, der er i Kina og her. I Kina der er det jo et læringsinstrument over for de unge, hvor det helt bevidst er med til at fordumme vestens ungdom, fordi der kører man jo et helt andet program. Den kinesiske version af TikTok er renset for problematisk indhold, men har derimod tidsbegrænsning på 40 minutter om dagen for børn og prioriterer små film med lærerigt indhold om videnskab, håndværk og rumfart. Men hvorfor er det, at det kinesiske styre er interesseret i at gøre kinesiske børn klogere, mens vores børn bliver fodret med en blanding af misinformation, snof, porno og Lasse Madsen? En forsker ved Kinas eget akademi for militærvidenskab har givet svaret og kalder det kognitiv krigsførelse. Prøv lige at smage på det. Det er 2 skræmmende ord efter hinanden. Ligesom eksplosiv diarré eller Dennis Knudsen. Men det betyder basalt set en krig mod vores hjerner ved at påvirke vores holdninger, interesse og opmærksomhed. Men vi kan stadig vinde denne her kognitive krig.
Ikke ved at redde vores egne børn fra deres telefoner. De er allerede tabt på gulvet. Altså børnene, ikke telefonerne. Bare roligt. Men vi må bare forsøge at tabe de kinesiske børn endnu hårdere. Vi danskere gør det jo allerede med musikken, hvor vi selv lytter til de gode ting, og så sender Michael Learns to Rock til Asien. De har måske vundet slaget om TikTok, men vi kan også skabe teknologier, der driver folk til vanvid. Vi har både Kino.dk og Aula i våbenskabet. Og hvis I skal have fordummende indhold, ja, så har vi 20 sæsoner af Familien på Bryggen, der bare venter på at blive oversat til mandarin. I kan få e-boks gratis med os, og inden I aner det, så vandrer 1,5 milliard mennesker rundt og prøver at opkræve boligskat af hinanden. We shall fight them on the NemID, and we shall fight them on the Borger.dk, and we shall never surrender! Som alle andre indre danske farvande er Limfjorden stort set død. Og det er der flere gode grunde til. For eksempel det her. TV2 kan i dag afsløre, at muslingefiskere i årevis har brudt loven og sejlet med for store motorer i Limfjorden. Det kan lyde utroligt jantelovsagtigt, at der er en grænse for, hvor stor din motor på din muslingefiskebåd må være. Men det skyldes, at jo stærkere motoren er, det større en muslingeskraber kan du trække hen over en havbund, der i forvejen ligner en hudafskrabning på en albino. Så selvom det kan være svært at se i øjnene for nogle af os, så har størrelsen åbenbart en betydning. Du ved, hvad jeg mener, Torben. Og når I forestiller jer en muslingefisker, så ser I måske for jer en spændstig teenager i speedos, der svømmer rundt med en snorkel og en lille kurv og plukker de fineste miniatyrøsters fra havets bund. Men virkeligheden lidt anderledes. Sådan her ser det ud, når der bliver fisket muslinger i Limfjorden. Det her er billeder af en muslingskraber i Limfjorden, som bliver trukket hen over havbunden. Det er godt, at speakeren i klippet er så forklarende, fordi ellers så kunne man godt tro, det var et nærbillede af en lusekamp, der kører gennem håret på Johnny Madsen. Muslingefiskernes metode er i hvert fald ikke den